et helt fantastisk kvalitets lygtesæt her fra Bontrager. Forlygten, den kalder vi Iron Pro, og baglygten, det er en flare. Det, det er specielt, der er mange ting, det er specielt, men en af de ting, det er jo, at det her lygtesæt her, det er både til dag og nat. Det har alt efter, hvordan solen den skinner, så indstiller linserne sig. Så du kan se sådan en forlygte her, også om dagen, op til 2,2 km afstand, og det samme med baglygten. Forlygten har i øvrigt 1300 lumen, så den lyser rigtig godt op om natten også. Du behøver ikke at have en trækcykel for at montere det. Der er forskellige monteringsbeslag med her, og der er også kabel med til den oplader, du bruger til din smartphone. USB, som vi siger. Ellers så kan jeg fortælle dig, at det er kompatibelt med Garmin, så du kan se på din Garmin-computer, hvor meget strøm du har på, du kan holde tænd og slukke for den. Jeg vil nu anbefale, at du bare kører det med tændt hele tiden. Det holder jo, som sagt, strøm op til 19-20 timer, så det skulle ikke være noget problem. Skulle du være i tvivl? Lad tvivlen komme dig selv til gode, fordi at, eller den kommer også til gode. Hvis du ikke er tilfreds, hvis det ikke lever op til dine forventninger, det her lygtesæt, så har du 30 dage. Selvom du har brugt det, så send det bare retur til os, så får du dine penge igen. Det synes jeg er smart. Du skal finde dit dankort frem, så skal du lige skrive på nummer ind og trykke på enter. Så sender jeg den her til dig i dag, senest i morgen.